Mushrooms. Oh my god. Peter Camp in a fucking water game. Peter Well, Camp. Camp. push Har du game. kysst oss? Har du ikke sugar nå? Så da sier du. Sånn da. Så sidder jeg bare her. Hvad gør jeg, hvis jeg vinder det? Så bliver jeg stolt. Det der, de var tre. Det er tre mod to. Mod en. Ej, det er kraftigt med det. Det er det, jeg kalder aimbot. Nej, Peter, hvis der er to, der fighter, så må det være, så må der være tre i team. Du kan dræbe ham. Peter, kom nu! Det er ham, der vi døde af. Nej, en bot. Han ser dig. Nej. Jeg tror, han løber over for at tage bussen. Det er, ej, det er dig med ham! Det er dig med ham, Peter! Peter, det er dig med ham! Ja! Jeg venter lige på dig. Jamen, jeg ruller bare ned en bak. Okay. Jeg kommer nu. Hej, Swiss. Hej til Peter! Din lille frækkert. Prøv at kigge over på min krop og se, hvordan jeg bare ligger. Jeg kan ind i din krop og så crashe jer. Du skal den på fuld knald, oh shit, Mikkel. Oh shit, oh shit, oh shit. Mikkel! Mikkel, det glitcher! Mikkel! Kraften med hulgjør. Oh shit, men de kan glitche os, fuck. Mikkel. Oh fuck, Mikkel. Oh shit. Oh, shit. Hvad fuck laver du? Jeg blev slingshotet. Oh, men